forget the sound of me when I hit the floor. Det er cool, ikke? Altså, det er jo bare noget, jeg selv har skrevet, ikke? Jeg kan godt være sådan mere rockagtig. Ja, sorry, men det er totalt forkert. Forkert? Hvordan forkert? Altså, nu har du ikke været med så længe, men da jeg startede det her, var der faktisk en grund til det. Hun spiller fedt. Det er sgu da ikke Green Day. Jeg er enig med Ace. Vi skal altså også til at øve, hvis vi ikke vil være totalt til grin nede på portalen. Vi skal ikke spille på portalen. Man skal have sit eget PA-anlæg, og det koster 2.000 kroner. Det skulle du sgu da ordne. Jamen, jeg smutter bare, ikke? Jeg har ikke 2.000 til et PA. Isa. Det må være så undskyld. Men det er fint nok. Jeg finder bare noget andet. Er du okay? Ja, Jeg ringer senere, ikke? helt klart.